Hvis kameraet er skævt, så er det simpelthen fordi, jeg ikke kan få det i vatter. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en Q&A Snapchat, fordi det er simpelthen ved at være 100 fucking år siden, at jeg har lavet sådan en. Så ja, jeg har bedt om en masse videospørgsmål, fordi det er meget federe billeder, er nogen, der siger. Så jeg synes egentlig bare, vi skal komme i sving. Første spørgsmål fra Lulu. Jeg skal lige huske at have lyd på. Det er Fanta Exotic. For det er min yndlingssodavand. Fanta Exotic. Hvor gammel er du? Det gider jeg simpelthen ikke svare på mere. 22. Hvad vil din første reaktion være, hvis du fandt ud af, hun er løbet sendt dig en venanmodning på Facebook? Who the fuck is Ronaldo? Nej. Jeg interesserer mig ikke særlig meget for fodbold, men jeg tror da stadig, jeg synes, det var rimelig nice. Men min første reaktion, det ville nok være Følgård. Hey Alec, jeg vil bare spørge udsendt 1-10. Alec. Hey Alec. Jeg synes, det var en pildig god video. Udsendt 1-10. Det er simpelthen bare den samme spørgsmål. Jamen, du er en 12 ud af 10. Ja. Hvad så, kan du ikke snart lave flash au pairs med dine følgere? Det var fandme ikke nogen dum idé. Ved du hvad? Det laver jeg med Line. Det får jeg lige arrangeret med Line, at vi laver en masse plads med følger. Det er faktisk også sjovt. Jeg håber ikke, jeg kommer til at gøre nogen ked af det. Men det kunne faktisk være ret sjovt. Hey, hvornår kommer der en ny forlægges? Kæft, min skærm, den virker godt. Det gør der lige så snart, at vi kan få tilladelse til at tage ud forladte steder. Hvilket jo er... Det er egentlig svært at få nogle gange, desværre. Så altså, frem vi snart kan få lov, eller få tilladelse til at tage ud et flat sted, så kommer der snart. Videre! Hej Alexander. Jeg vil bare spørge om, hvilken scooter du havde, da du var yngre, var det ikke det? Jo. Og du var pisse nice YouTube. Tusind tak, Paulsen. Åh, hvilken scooter jeg havde, det er et lidt vidt begreb, fordi jeg var rigtig knallerfreak, da jeg var lille eller yngre. Og jeg har haft cirka 20 knaller og slags scooter. Jeg tror min favorit scooter, det var en Biago NRG DT. Og min favorit knaller, det var en Suzuki DM50 Samurai. Men jeg har haft rigtig mange. Hvis du skulle farve dit hår, hvad skulle det så være for en farve? Nu er jeg jo ekstremt mørkhåret, så det krævede nok en afblejning, hvis jeg skulle i pandefarve. Jeg vil helst ikke farve mit hår, eller jeg vil ikke farve mit hår, men hvis jeg da egentlig skulle farve det, så skulle det være gråt. Det har allerede sådan et gråt hår her. Så sådan helt sølvgråt hår, det tror jeg kunne være ret fedt. Også bare lige, så man kunne forberede sig på at blive gammel. Hej, Alexander. Jeg vil bare spørge, hvad er det bedste ved YouTube er, og hvad er det værste? Vi kan starte med det værste. Det værste med YouTube, det tror jeg lidt... at det der pres med, at man føler, altså jeg føler mig forpligtet lidt, og det har jeg fint med, at lave, altså uploade videoer rimelig ofte. Jeg vil rigtig gerne uploade en ny video hver anden dag, hvis jeg kan, hvilket er svært i forhold til arbejde, og hvis man nu er sent fri, hvis jeg kommer hjem klokken, hvis jeg er fri 20.30, så kan det være svært at motivere mig selv, eller så kan det være svært at blive motiveret til at lave en video. Hvis man mest af alt bare har lyst til at tage ud og chille med en kammerat. Men omvendt set, så har jeg også nogle følgere, jeg rigtig gerne vil gøre glade. Og derfor så vægter jeg også at lave videoer rigtig højt. Og nogle gange desværre også højere end mine venner. Men de klarer sig. De er vant til det. Og det værste, det er også faktisk at finde på idéer. Vi bruger rigtig meget tid på, hvad fanden skal vi lave. Og der er tit, vi altså starter en vlog, hvor vi ikke ved, hvad fanden der skal ske. Og så prøver vi at finde på noget i løbet af vloggen, og det er pisse irriterende, men sådan er det. Det bedste ved YouTube, det synes jeg er... der er fandme mange gode ting. Jeg elsker at komme ud og møde mine følgere og snakke med dem. Det synes jeg er en rigtig dejlig følelse. Og så er det vel følelsen også af, at man, hvis man laver en video, der får mange views og likes, og man ved, at man har lavet en god video, det er jo også rigtig fedt. Og så er det jo ellers altså generelt bare alle jeres kommentarer positive, vel at mærke. De negative, de knap så meget. Men de positive, altså det er nok noget af det dejligste ved YouTube. Haha, fedt smil. det ved jeg ikke, men jeg vil da i hvert fald gerne sige tusind tak. Hvor du har lavet en lille video, hvor du ser tilbage på parodier
jeg, du tidligere lavede? Hvad for en synes du så er den mest tåkrummende af dem? Altså, hvad for en tænker du sådan? Den fortryder jeg måske rimelig meget, jeg lavede op tilbage dengang. Den mest tåkrummende parodi, jeg nogensinde har lavet, i hvert fald når jeg ser tilbage på den, det har sgu mange af dem været. Altså, Gangnam Style, den er virkelig dum, hvorimod Gustav, den var virkelig pinlig at optage, og Osa og Sexpaudien, som der lige er kommet ud, hvor jeg reagerer på den, den var også bare super akavet i bund og grund. Så jeg tror ikke, jeg har en favorit tåkrumlingspaudi. Der er mange af dem, der er lidt pinlige at se tilbage på, men nu er det også ved at være 5-6 år, nej det. Men nu er det så også 5 år siden, jeg begyndte at lave dem, så det skulle vel være mærkeligt andet, end man synes, det var lidt pinligt. Hvad er det bedste ved at arbejde med TV2 Fyn? Jeg elsker min video, P.S. Så jeg kunne ikke høre det sidste, du sagde, Jonas. Men tusind tak. Det bedste ved at arbejde ved TV2 Fyn, det er nok, at jeg har nogle af verdens bedste kollegaer. Og at jeg synes selv, vi har et rigtig godt sammenhold på TV2 Fyn, og at vi kommer ud og oplever rigtig mange forskellige ting. Og at vi også er ligeværdige i forhold til de andre journalister. Altså, der er ikke noget, der hedder, at du er praktikant, og så må du ikke lave tophistorien. Det skal være en, der har været der 20 år. Altså, der er total ligestilling på det punkt. Og på alle andre. Og det synes jeg er fedt. Det var alt for den her video. Hvis du godt kunne lide videoen, så må du meget gerne smide et like og abonnere på min... Okay, det bliver for pjattet det her. Så må du meget gerne abonnere på min kanal, hvis du gerne vil se mere til, hvad ellers går og laver. Og så håber jeg, at vi ses i næste video. Ha' det godt så længe.